Vesterbro Lokal TV er taget til Falconer Centret, hvor der er krop, sind, ånd-messe. Vi skal se på nogle stande og måske også prøve nogle ting. Ja, det er rigtigt. Og jeg har mærket på den, og må jeg prøve at sidde i den? Ja, velkommen. Det er ligesom, altså et bilsæde har man jo i lang tid kunne have sådan et varmt sæde at sidde i. Men hvad er det her? Det er infrarød varme. Infrarød varme? Ja, og det kommer fra sådan noget specielt keramik, som man kan se her. Ja. Og det er lavet med turmalin og germanium og vulkansk aske. Okay. Og det bliver brændt til et pulver, de 3 ingredienser, og så bliver det brændt til sådan noget keramik. Okay. Eller det bliver knust til pulver og brændt. Ja. Så får vi sådan noget, som giver sådan en behagelig varme. Ja. Det er meget rart i hvert fald. Og grunden til det er turmalin, det er, at det udsender negative ioner. Negative ioner? Ja, det kommer fra det her materiale. Okay. Og vi får et magnetfelt imellem keramikken og vores krop, som også er godt for vores helbred. Okay, hvorfor er det godt for vores helbred? Det er sådan en form for jordisk magnetfelt. Okay. Så vi bliver afladet, og vores blodplader de bliver stødt fra hinanden. Ja. På grund af den magnetisme. Okay, altså jeg har aldrig hørt om det før. Det bygger på orientalsk medicin. Okay, ja. Og de principper, som deres gamle folkeviden har kendt til. Ja. Blandt andet ved man derude, hvis man har ondt fra gigt og ledsygdomme, så ligger det her på sin led, så tager det smerterne. Fordi negative ioner lindrer de smerter. Vi har også nogle helt store madrasser, som man kan ligge i sin seng og få sådan en behandling. Ja. Specielt hvis man har nogle helbredsproblemer. Vi har solgt det til kunder, der har fibromyalgi og til gigtpatienter. Ja. Som har positive erfaringer med det? Ja. Så prøv lige igen, altså. Jeg synes, det var rigtig rart. Kommer du til at ligne sådan en ridder? Ja, du kommer til at ligne en ridder eller en kejser. Og så skal man bare sidde og se fjernsyn. Ja. Og så sidder du derhjemme og laver slapper af. Det er dejligt. Hvad er den lille, den runde I har der, hvad er det? Den er til at rense luften. Okay. Specielt til folk, som har allergi og astma. De bliver tit generet af alt det, der er i luften. Okay, ja. Den her enhed, den udsender negative ioner. Negative ioner? Det siger du det igen? Ja. Alle vores ting har noget med ioner at gøre. Okay, ja. Det er ligesom en rød tråd i det hele. Ja. Men her udsender vi de negative ioner til luften. Ja. Og når de rammer partikler i luften, så bliver de afladet, og så falder de ned på jorden. Og så inhalerer vi dem ikke. Giver det et bedre indeklima? Kan man mærke det? Eller hvordan kan man mærke, hvis jeg køber sådan en, der stiller op? Hvordan kan jeg så mærke, at du kan mærke, at du får frisk luft derhjemme, og når solen skinner ind af vinduerne, så kan du ikke mere se noget, der svæver rundt i luften. Alle mulige partikler. Den renser op til 50 kvadratmeter på 3 timer. Okay. Den lyder da god. Hvad koster sådan en? 1475. Ja, det er gode ting. Du siger, at det her det er en speciel tandbørste, der børster uden tandpasta? Ja, den virker simpelthen ligesom en solcelle. Vi kender en solcelle. Ja. Når den får lys, så laver den strøm. Ja. Og strøm er elektroner. Okay. I det her tilfælde kommer elektronerne ind i spyttet i vores mund. Nå. Og det gør, at når vi får de mange elektroner, så bliver spyttet alkalisk. Nå. Og syren, som vi har rundt om tænderne, bliver så neutraliseret med det her alkaliske miljø. Okay. Og så er der ikke noget syre, og så kan bakterierne ikke gro i tænderne. Og det virker altså lige så godt som tandpasta? Det gør det. Den har været solgt i Japan i snart 30 år. Okay. Og de bruger den uden tandpasta? Der er solgt over 3 millioner af dem. Nå, det må så. Bruger du den selv? Jeg bruger den selv, ja. Uden tandpasta? Ja, jeg har brugt den i mange år. Okay. Og min tandlæge er stadig tilfreds med mine tænder.